Hallojsa, gutter og gutinder, og velkommen til Hvem Ved Weekend. Og jeg ved godt, at i sidste weekend, der spillede vi Middle-Earth Shadow of Mordor. Men jeg havde sådan lidt lyst til at spille multiplayer i det helt nye Call of Duty Advanced Warfare. Og jeg kan lige starte af med at sige, at jeg har ikke spillet online så lang tid. I kan se, at jeg har kun spillet 10 minutter i alt, og jeg er kun i level 7. Så bogstaveligt talt, så er det vist min tredje kamp, jeg nogensinde har spillet, så ja, jeg er en nybegynder, lad os bare være ærlig om det. Så I skal ikke forvente den store strategi herfra i hvert fald. Så jeg tænker på, ja, vi finder en team deathmatch, og så prøver jeg at gøre mit bedste, og så forhåbentlig så finder I lidt underholdning ud af det. Så ja, jeg har ikke ellers så meget andet at sige, så jeg håber I alle sammen har haft en god jul. Fordi det er jo over, når jeg faktisk prøver den her video op. Og ja, Call of Duty Advanced Warfare var en af mine julegaver, så det synes jeg er virkelig fedt. Jeg finder det rigtig underholdende. Jeg har gennemført singleplayeren. Den kommer jeg også til at lave film med i næste uge af, fra næste uge af. Så kommer der hver mandag og tirsdag, så kommer der til at komme noget Call of Duty Advanced Warfare op. Og så, lad mig se, onsdag og torsdag, der kommer noget Far Cry 4 op. Det er så min plan er indtil videre. Lad mig se, jeg tror vi tager Assault. Team deathmatch. Yes, sir. Yes, sir. Så vi skal bare dræbe. Åh, en der. Åh, Kevin, du er lort. Ja, det ved jeg godt, ja. Ja. Lader lige. Godt, der var en ned. Woo. Okay, det var ikke en god plan. Jamen, prøv da et eller andet. Det var bare en vinde. Vinder. Ah, der var en der. Ah. Åh, oh, jeg får aldrig lov til at dræbe. Ah, oh, det var bare en ven igen, ikke? Sådan der. Payback! Booyah! Boo. Ow. Okay, husk at slå. Husk at slå. Åh gud, granat, åh fuck. Ja, det der med, at jeg ikke er særlig god, jeg tror, jeg mener det meget. Det går ikke så godt. Det er også lidt svært, når man skal også snakke og på samme tid. Men det er bare lige min undskyldning lige i dag. Og i morgen. Specielt også i morgen. Åh, jeg skal lige mute. Ah, hvordan fanden muter man her? Jeg ved sgu ikke, hvordan. New players, alle sammen. Sådan der. Oj, det var godt, den granat røg væk. Ah. Ja, det er det godt. Wow. Jeg synes også, jeg fløj mod en eller anden. Hold da kæft, jeg er blind også. Det hjælper! Åh oh, gud. Au! Min en plan! Jeg ved ikke, hvad det er for en plan, men... Bare tro på mig. Okay. Ja, forsigtig. Behøver sikkert haste. Ja, du må godt kramme, Kevin. Det gør det lidt nemmere at dræbe folk. Friendly UAV above. Dammit! Planen igen. Ja. I tror på mig i den sag, ikke? Jeg rammer ikke en skid. Åh, jeg døde. Men ja. Ja. Det kunne vel have været værre. Nej, det kunne det faktisk ikke. Kæft, jeg klarede mig dårligt den her gang. Ja, han døde. Han døde meget. Han døde. Ja. Ja, død. Mhm. Ja. Og hvis nogen vil vide det, så er det Xbox One-udgaven, det her. Så hvis nogen gange vil have den info.
Så har jeg fået den. Vi gik op i level. Jeg har ikke noget ellers, jeg kan sige. Udover at jeg klarer mig virkelig dårligt, og ja. Hvad har vi fået her? Yes, go! Og en handske. Og bukser. Vi får det hele. Mhm. Jaha. Ja, ja, ja. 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 Mhm. Ja. Okay. Så nu venter vi faktisk bare på, at vi kan begynde. Så jeg kender ikke den bane der, og jeg ved ikke, om det er skidt eller godt, men det finder vi vel ud af mere om lidt, når jeg dør masser af gange. Ja. Så anyway, så sidder vi bare her og venter. Det er også meget hyggeligt. Og begynd. Jeg kan godt lide rustningen der. Solar Team Deathmatch. Solar. Solar. Okay, jeg ved hvad det er for et sted. Det ligner sådan lidt high-tech. Måske olie af en eller anden slags. På grund af at det er nogle store rør, der går fra sted til sted. Så en eller anden væskebehandlingsfacilitet. Hvad så inden for en slags væske, vi snakker om her. Så, altså hold igen. Team Deathmatch! Okay, we're ready. Aha. Åh ja, det var min. Dammit, det kan ikke komme op. Granat! Aha. Huja! Okay. Der er ikke rigtig nogen her omkring, kan jeg godt se. Ah, lidt stille. Oh. Sådan der, du kan sgu ikke gennem... Åh, gud. Okay, jeg tror lige nu, den. Jeg så bare nogen, der bevæger sig opad. Og det var ikke lige frem. Jeg hader, når folk de hopper hen til mig på den måde. Jeg kan ikke lide det. Jeg kan ikke klare sig noget pres. Au. Wood. Lad ikke stå deroppe i hvert fald. Og lad være med at hoppe op i tag, Kevin. Gør det lidt dumt og giver meget hovedpine. Men hvis du kan lide det, vel. Whee! Vand, vand, vand. Hvad er der hernede? Hvor er vi? En trappe op til et nyt eventyr. Hej venner, kan vi snakke? Okay, det var bare en ven. Det var faktisk en ven. Åh gud. Undskyld. Venner. Jeg ramte ikke engang. Men det er vel bare mine egne evner, der svarer for sig selv der. Kingslayer. Er det den bedste, eller hvad? Siden at man får den. Au. Altså, for at være helt ærlig, den går ikke lige frem det bedste for mig, må jeg sige. Men lige nu, så går det faktisk bedre end sidste runde, så det er positivt. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gjorde det. Sådan. Ingenting. Hej. Okay, han er død. Jeg har tjekket. Jeg har skudt ham flere gange, hans lige altså. Gør det igen. Ja, det tænker jeg nok, du vil gøre igen. Ja, lad være med at stå der i det åbne. Det er for en dræbt. Så ret og sagt, hvis I lader være med at spille som mig, så skal I nok blive rigtig gode spillere. Specielt rammer. Det har sine fordele. Ja,
Ja. Så anyway. Jamen, jeg lige ved. Ja. Lad os se, kan vi ramme den her henfra? Åh gud, okay, ja. Tjek, tjek dine hjørner, Kevin. Så jeg kan se, bare det ikke er hjørne, men ja, lad os ikke snakke om det mere. Hej. Au! En sniper. Okay, quickscoping er her i hvert fald. Så hvis man kan lide sådan noget, kan man nok gøre det her i. Se om vi kan ramme ham her. Er han død? Ja. Au, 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 au. Au. Jeg reddede nogen åbenbart. Yay, vel. Tror jeg. Enemy UAV above. Okay. Nej, det var ikke lige det, jeg ikke ramme, men jeg dræbte en! Yay! Åh, oh, kun... Det hjalp kun. Jo. Yay! Det går da altså udmærket lige nu, indtil jeg snart dør. Gik det jo ikke så udmærket. Dammit! Hvad fanden er det for noget? Jeg ved stadigvæk ikke, hvad det er, man skyder fandme kraftigt. Det må være sådan et våben, der laver one-shot kill, og så skal man lade den i lang tid eller sådan noget. Åh, oh, gud. Okay. Så det gik så godt. Så ja. Ja. Okay. En nede. Og stadig i live. Det er et positivt tegn. Sådan. Headshot. Abba, ja. To nede. Jeg prøver at tælle, hvor mange vi dræber, inden vi dør. Eller jeg dør. Tre nede. Hey, vi vandt. Match bonus 2000. Ah, det var ikke helt så simpelt som sidste gang. Det er altså et fedt våben, det der. Nå, det er... Jeg ved ikke, hvad den hedder. Sådan en AK-47-agtig et våben. Ja. Yeah. Anyway. Så, ja, det tog 6 minutter. Sådan I ved det. Yay, yeah, level 9. Jeg ved ikke engang, hvor mange leveler der er. Sådan. Der er i hvert fald 50. Jeg tror faktisk level 50 det er det højeste. Det kan godt være. Jeg tror det. Det lignede i hvert fald sådan, at det var det højeste niveau. Jeg kan godt lide her i det her Call of Duty Advanced Warfare, at man kan klæde sin figur om. Altså, man kan give dem forskellige hjelme og forskellige tøj på. Det synes jeg faktisk er virkelig fedt. Altså, det er virkelig en stor tommelfinger op for mig i hvert fald. Det er bare sådan noget, jeg godt kan lide. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg synes, det er sejt, når man kan gøre det. Prøv at se, jeg har sådan en hjelm her. Sejt. Og kan jeg så... Lad os se, helmets. Ja, ja. Den der er også fed. Ej, jeg kan bedst lide den der. Faktisk, den er den sejst. Ja, ja, videre, videre. Du skal koncentrere dig, Kevin. Du skal dræbe noget. Åh, ja. Ja, vi prøver at gøre vores bedste. Eller jeg prøver at gøre mit bedste. Vi dør. Jeg dør mange gange nok. Men i det mindste gjorde jeg mit bedste. Så ja. Igen, jeg kan stadig bruge det der med, at jeg ikke har spillet det så mange gange. Så stadig en noob, som man teknisk set kalder det. Så den bruger jeg. Så nu sidder vi bare her og venter på, at vi begynder. Så
Sådan er det. Jeg tror faktisk, vi prøver et andet våben lige, hvor jeg tænker på det. En submachine gun, tror jeg, den her gang. Sub. Team deathmatch. Yeah! Det går garanteret også dårligt, men er positiv. Og hvad? Hvorfor ikke? Jeg gider ikke gerne betale mig selv for at stå rundt og gøre ingenting. Det kalder man modelarbejde. Og jo! Ej. Åh, ja. Det vil faktisk også give mange penge ind i banken. Ja. Yeah. Der er ingen chance for, at jeg kan blive model, så... Ja. Dammit! I hate them! Tango in the plaza. Tak for den info. Ramte jeg? Han var død, den her. Sådan der. To nede og level 10. Og jeg er død. Åh, ja. Altså... Ja, jeg synes bare, det går hurtigt, det her. Jeg kan godt lide det. Det er noget, jeg godt kan lide ved Call of Duty, det er, at det hele går så utrolig stærkt. Altså, det er noget, jeg synes er positivt. Sådan en actionfilms fornemmelse, hvis jeg skal sige et eller andet. Jeg tror faktisk, man skal tænke på Call of Duty som James Bond. For at være helt ærlig, når det kommer. Det er meget mig, der snakker. Sådan. Som I kan høre. Men hvis man skal ligesom sammenligne Call of Duty med et eller andet, så vil jeg sige, at det er spilverdens James Bond. Altså... Man ved godt, at Call of Duty ikke kommer til at... Man ved godt, at Call of Duty ikke kommer til at levere den største historieoplevelse nogensinde. Men man ved, at det kommer til at ske masser af ting inde i singleplayeren, og online, den er heller ikke dårlig. Tværtimod. Faktisk rigtig god, efter min mening. Jeg går lige på Battlefield, jeg kan lige begge dele. De har bare været sin fordel, vil jeg sige. Hvorfor dør jeg hele tiden, fordi jeg er dårlig, men er... ja. Hvem er ramt? Au! Jeg er ramt! Jeg er ramt! Og jeg er i live igen. Et par tidspunkt skulle jeg nok ramme. Ja. Jeg kan godt lide det her nye jetpack-system. Jeg ved, at nogle folk kalder det sådan lidt Titanfall kopi, men det synes jeg faktisk ikke. Ja. Men, sådan er det jo bare at kende. Hej. Han døde. Nu dør jeg snart. Hey, jeg er i live nu. Okay. Tak skal du have for at stå stille. Sådan der. Woo! Dammit! Åh, ja. Det var dumt tidspunkt at lade sit våben. Og gik ikke helt hårdt nok med at skifte. Ja, jeg tror han bliver inde i det der rum der, desværre. Hej. Du. Åh oh, gud, du gav mig chok. Jeg gjorde ikke noget, men jeg lader som om, jeg hjælper. Whee! Jeg er vild med den tingest. Det her jetpack-værk. Jetpack, det gør bare alt bedre. Så ved I det, hvis I har bøvl med forhold, så husk jetpack. Bare en eller anden jetpack. Yay! Ej. Jeg tror, han bare døde ham der. Ej. Det går da ellers utroligt godt indtil videre. Så dør jeg mere om lidt, gør jeg ikke. Det plejer altid at ske. Ja. Hvad er det, der er nogen? Hvad er det, der er ved at blive affyret? Det kan ikke være godt.
Ja. Ram Kevin for fanden da. Så jeg regner med, at det er et missil af en eller anden slags. Jeg regner næsten også med, at jeg ved, hvad missil er. Det er en gasbombe. Au. Selvom det teknisk set er forbudt at fyre biologiske våben, afsted. Ja. Yeah. Anyway. Godt ramt, Kevin. Du ramte helt sikkert jorden. Jeg ramte et eller andet. Au. Jeg døde også. Åh, ja. Ah, jeg er død. Du. Wee. Au. Gik som planlagt. Faktisk ikke, man. Bare gå med det. Nå, vi tabte det. Sikke en surprise. Jamen, tak. Vel. Nå. Sejt. Ja. Men jeg vil så også samtidig for den her gang, så jeg håber, I kunne lide den her Hvem Ved Weekend episode. Hvis I kunne, så skulle på ledeklamme, hvis I gerne givet 5 film, så skulle abonnere klamme, husk at trykke på det klamme, og det var vist bare det hele. Så ses næste gang alle sammen, og farvel.